Crossnyt TV præsenteres i samarbejde med Yamaha Store i Ringsted og JG Motor i Hadsund. Motor Crossnyt TV på Brugskorbanen. Simon, han er god til at punktere. Ja, jeg har punkteret 2 gange nu. Det er satanæmme noget lort. Kan du selv lappe dem så? Jeg har ikke noget at gøre. Jeg ved det ikke. Jeg må have en ny slange. Simon, hvad gik der galt for dig oppe i Holstebro? Det ved jeg ikke. Faktisk. Det gik galt på den gode måde, kan man sige. Nej, lige nok. Det var en krølle i øjnene. Nej, det var en rigtig god dag. Det hele spillede for mig, og det var sgu dejligt at prøve det. Jeg har kæmpet for det i lang tid fra sæsonstart. Jeg føler, jeg havde farten allerede fra starten af sæsonen, og kunne bare ikke få det til at hænge sammen. Når jeg kører træner, er der ingenting, kan jeg lave hurtige tider og blive ved med at holde mine tider. Og når jeg kommer til at holde bag ved bum, og jeg kommer ud og kører heat, så hvis jeg endelig er godt med fra start, så vil jeg lave et eller andet åndssvagt og gøre det meget, meget svært for mig selv. Så det var sgu rart, at det lige spillede i heatene derop. Men har du så gjort noget anderledes til den her gang, for det lige pludselig virkede, eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Det tror jeg sådan set ikke, jeg har andet at prøve at blive ved med at kigge lidt fremad. Jeg holdt lidt sommerpause med at køre så meget på cyklen. Lige en 4 ugers tid efter vi har kørt i Svendborg. Så løber jeg kun 2 uger, eller sådan, hvor jeg ikke kørt. Og så ellers bare konditionstræner og prøver måske at blive lidt sulten efter det igen. Ellers så prøvede jeg at gøre de samme ting og prøve at blive ved med at finde de gode sider frem og prøve at køre efter dem. Og så lykkedes det endelig. Og man kan sige, at hvis det kommer til at gå rigtig godt for dig på Mors, så er der jo lagt op til en god gang vintertræning, hvor du med optimisme kan se frem mod en ny sæson, ikke? Jo, lige præcis. Altså, det har det været i mange år efterhånden. Prøver at blive ved med at holde konditionen om vinteren, og det har jeg bestemt også gjort i år. Men det kunne da være dejligt at slutte sæsonen af med nogle rigtig gode heats, ligesom i Holstebro. Har I, Kenneth Vam, Kasper Munk og dig, haft god gavn af hinanden til sparring, eller hvad? Ja, det synes jeg bestemt, vi har. Specielt herude. Vi træner tit herude alle sammen. Og tit på nakken af hinanden, og så ligger jagt af hinanden, fordi vi kører på 3 forskellige måder. Så der er altid nogle steder, man kan angribe, og der er altid nogle steder, man er sværere end de andre. Så på den måde har det været utrolig godt, og også personligt, vi har været afsted sydpå sammen alle sammen, og det synes jeg fungerer rigtig godt. Og så skal vi ikke begynde med at sove sammen, når ved? Ej, det gør vi jo allerede lidt, gør vi ikke det? Ej, det skal vi nok lade være med alt for meget. Kører du stadigvæk i 4Racing til næste år? Det håber jeg i hvert fald, jeg gør. Der er ikke lige det hele på plads endnu, men det kommer vel forhåbentlig herinde så længe. Jeg er rigtig glad for at køre på Yamaha, den går utrolig godt, og hele opsættet passer mig virkelig, virkelig godt. Allerede fra sæsonstarten af, jeg er rigtig glad for det. Hans Munk har shined mig op med noget lignende affjedring, og det spiller bare rigtig dejligt. Og Thomas nede fra 4Racing gør et stort stykke arbejde for os, og specielt for mig, men også for os alle tre, kan jeg vist godt sige det. Men hvis du skal køre der næste år, så skal der mus i dækken. Så skal der vist mus i dækken, i hvert fald til træning. Kenneth Vam. Samlet toer, og man kan sige, det er jo ikke lige de optimale forberedelser, du har haft de sidste 14 dage. Det har været noget af et mareridt for dig. Ja, vi startede helt med for 3 uger siden, jeg røg ned i Holland og flækkede min læb og slog hovedet og krøllede min cross og noget. Og så tog jeg lige en uges pause, så kørte jeg i Tyskland til Adak, så røg jeg så af igen og fik hjernen rystet sig og slog skulderen. Så 14 dage op til Holstebro, der har jeg lavet ingenting overhovedet. Man kunne godt se lidt på dig, at du måske døjede lidt med skulderen. Det så ud, som om du begyndte at tabe armen sådan til sidst i heatet. Hvor meget var du hæmmet af den her skulderskade? Altså, jeg følte ikke selv, når jeg kørte, at det egentlig var hæmmet af, men når jeg tænker over bagefter, kan jeg kunne tydeligt mærke det, for jeg blev træt. Altså, efter 10 minutter, så var jeg træt, så var jeg færdig. Så er det bare ren overlevelse, og til superheatet, der havde jeg slet ikke mere at gøre med overhovedet. Hvis vi kigger på den her sæson, hvad er det så, der lige pludselig har fungeret for dig i år, Kenneth? Altså, jeg begyndte at få bedre starter til dels. Svendborg havde en dårlig start, og de to andre var okay. Ellers så jeg føler mig rigtig godt tilpas på cyklen i år. Den nye Yamaha passer mig ekstremt godt. Jeg har aldrig følt mig så tryg på en cykel, som jeg gør på den nye Yamaha der. Så det har jo gjort en stor forskel. Men alligevel har den smidt dig her de sidste gange. Ej, jeg er alligevel lidt uheldig, vil jeg sige. Du er 2 point foran Jim Bødker på den samlede anden plads, inden I skal til Mors. Begynder man at blive sådan lidt nervøs, eller hvad tænker du, når du tænker på det? Altså, det kan man ikke undgå, når man tænker lidt over, men jeg prøver bare at lade være med at tænke alt for meget på det, og så tage det, som det kommer, og så lad os få afgjort det på Mors. Tak for det. Selv tak.